Bevar om alt du frygter og møde ind i dig selv er akkurat det, som kan sætte dig fri. Carl Jung afslørte en hemmelighed, som snur op ned på, hvordan du ser dig selv. Og i dag skal vi låse den op sammen. Bliv værende, for om 15 minutter vil du aldrig se på skyggen din på samme måde igen. Hvad finder du, når du ser ind i dig selv, som om du betragter refleksionen i en stille fjord? Stilheden i vandet skjuler dyb, og inde i dig findes det aspekter, som bliver fornægtet, deler vi undgår. Carl Jung kaldte dette skyggen. Hvad om jeg fortalte dig at ved at udforske den, vil du opdage en version af dig selv, du aldrig havde forestillet dig. I de næste 15 minutter skal vi møde disse skyggene sammen. Gør dig klar for en rejse, som kombinerer Carl Jungs visdom med roen i vores skoer. Som han ville sagt, den mørkeste natten afslører de klareste stjernerne. Jeg lover, når vi er færdige, vil du have et enkelt værktøj for at forstå dig selv bedre. Er du klar til at begynde? Skyggen består af de dele af os selv, som vi undgår eller fornægter. Det er følelser, adfærd og reaktioner, vi ikke klarer og accepterer. Kanskje har du kendt det, et pludseligt sinde, som ser ud til at komme fra ingensteds, eller et uforklarligt ubehag i visse situationer. Dette er hent fra skyggen din, men hvorfor undgår vi disse delene? Fordi de udfordrer os. De viser det, vi ikke vil være. Som Carl Jung sagde, skyggen er det, du ikke vil være, men som du er. Og her ligger paradokset. Bare ved at møde disse skjulte delene finder vi fred. Tænk på skyggen som den norske vinteren. Mørk, lang, til tider vanskelig at bære. Men det er om vinteren, vi lærer at værdsætte lyset. På samme måde, når du udforsker skyggen din, opdager du et skjult potential. Noget, som kan forandre livet dit. Spørg dig selv, hvad undgår jeg i mig selv? Hvilken del af mig vil jeg ikke se? Dette er indgangsporten til rejsen. Helt fra vi er små, lærer vi at bruge masker. Vi skaber en persona, en identitet, vi viser til verden. Den hjælper os at tilpasse os og høre til og blive accepteret. Det er som det høflige smil, du giver naboen, selv når du er slitten. Personaen er nyttig, men den kan også koble os fra, hvem vi egentlig er. Med tiden bliver denne masken tung. Har du kendt det? Som om du spiller en rolle, som ikke er din. Carl Jung mente, at for at opnå ægte autenticitet, må vi se forbi denne personaen og udforske det, som ligger bag. Spørg dig selv, hvad gemmer jeg bag masken min? Hvem vil jeg være uden den? Kanskje opdager du, at det findes deler af dig, ønsker, frygt, drømmer, som har blivet sat til side for at passe ind. Men her er invitationen. Hvad om du kunne give slip på denne overfladiske identiteten? Hvad om du kunne være mere sand mod dig selv? Denne rejsen kræver mod, men den bringer også frihed. Som varmen fra et bål om vinteren kan den varme sjælen din. Autenticitet. Alle ønsker at være autentiske, men hvad betyder det egentlig? Carl Jung lærte os, at autenticitet ikke er noget, vi finder uden for os selv, men inde i os. Og her er paradokset. For at opdage, hvem vi virkelig er, må vi give slip på det, vi tror, vi er. Det er som at krydse en iskald elv. Du må forlade den trygge bredden for at nå den andre siden. At krydse betyder at møde ubehaget ved at miste det, som er kendt. Din persona, dine sikkerheder, for at finde noget dybere, dit sande jeg. Carl Jung kaldte denne processen individuation. Det er en vej til integration, der alle deler af dig, selv de du frygter eller afviser, kommer sammen i harmoni. For bare når vi accepterer os selv fuldt ud, kan vi leve med frihed. Spørg dig selv, hvad holder jeg fast i, som ikke længere tjener mig? Hvem ville jeg vært, hvis jeg slap det? Individuationsprocessen er udfordrende, men også frigørende. Som Carl Jung sagde, den som ser ud over drømmer, den som ser innoverer vågner. Vulnerabilitet. Bare ved at høre dette ord, føler mange af os allerede ubehag. Trods alt lever vi i et samfund, som ofte forbinder sårbarhed med svaghed. Men Carl Jung lærer os det modsatte. At være sårbar er en handling af mod. Det er at åbne rum for at udforske, hvem vi virkelig er.
Når vi tillader os selv at være sårbare, møder vi frygten for at blive dømt, afvist og til og med emotionel smerte. Men det er netop dette motet, som fører os til vækst. Som Carl Jung sagde, det findes ingen opvågning af bevidsthed uden smerte. Sårbarhed er prisen, vi betaler for autenticitet. Spørg dig selv, hvem ville jeg været, hvis jeg ikke var redd for at blive dømt? Hvad ville jeg gjort, hvis jeg ikke bekymrede mig for at virke perfekt? Disse spørgsmålene fører os til et sted, der vi kan omfavne vores ufuldkommenheder og finde styrke i dem. At være sårbar er som at se nordlyset i vinterkulden. Det kræver mod at gå ud i mørket og møde kulden. Men belønningen er et syn, som forandrer dig. På samme måde, når vi accepterer vores sårbarhed, giver vi tilladelse til, at autenticitetens lys kan skinne ind i os. Har du lagt mærke til, hvordan du reagerer automatisk på visse situationer, som om du bliver dradt med af en usynlig strøm? Disse emotionelle og adfærdsmæssige mønstrene er som spor i snøen, gentaget så mange gange, at de bliver kendte stier, selvom de ikke altid fører os dit, vi vil. Disse mønstrene stammer fra tidligere erfaringer, ofte knyttet til skyggen, hvor for eksempel det pludselige sindet eller den uventede tristheten. Hvad prøver de egentlig at fortælle dig, Carl? Jung lærer os at ved at observere vores automatiske reaktioner, kan vi begynde at identificere delene af os selv, som vi har undertrykt. Spørg dig selv, hvilke situationer får mig ud af balance? Hvad får mig til at reagere stærkt? Disse svarene er værdifulde ledetråder for at forstå følelserne dine og udløserne, som aktiverer dem. At genkende disse mønstrene er det første skridtet mod at transformere dem. I stedet for at være fanger af vores reaktioner, kan vi lære af dem. Som Carl Jung sagde, indtil du bliver bevidst, vil det ubevidste styre livet dit, og du vil kalde det skæbnen. Nå, som vi har forstået skyggekonceptet, vil jeg invitere dig til en direkte øvelse. Tag en notatbog eller et stykke papir. Dette skal blive dit skyggedokument. Begynd med at liste op de delene af dig selv, som du undgår eller undertrykker. Kanskje er det en følelse som sinde eller misundelse, eller kanskje en adfærd, du prøver at skjule. Spørg dig selv, hvad liker jeg ikke ved mig selv? Hvad undgår jeg at vise til andre? Skriv uden at dømme, bare observer. Når du har skrevet, se på hvert punkt på listen og spørg, hvad kan dette lære mig? Hvorfor findes denne delen af mig? Dette handler ikke om at dømme eller ændre disse delene, men om at forstå dem. Husk, at integrere skyggen er som at tænde en lygte i mørket. Du begynder at se det, som var skjult. Gør dette med tålmodighed og medfølelse. Som de norske træerne, som vokser sagte i kulden, tager denne processen tid. Men hvert lille skridt bringer mere klarhed og balance til livet dit. Lad mig fortælle historien om Amanda. I årvis undertrykte hun sindet sit i troen på, at det var noget galt, noget som burde skjules. Hun jobbede hardt for at altid virke rolig og kontrolleret, men inde i sig følte hun sig udmattet og frakoblet fra sig selv. Det var først, da Amanda begyndte at udforske skyggen sin, at hun indså virkningen af denne undertrykkelsen. Hun opdagede, at sindet hendes ikke var en fiende, men en melding. Det var måden psyken hendes fortalte hende, at hun måtte sætte klarere grænser og tage bedre vare på sig selv. Med tiden lærte Amanda at integrere denne delen af sig. Hun begyndte at udtrykke følelserne sine på en sund måde, uden frygt eller skyld. Resultatet: dybere og mere autentiske relationer, samt en fornyet følelse af balance og indre fred. Historien hendes minder os på, at at møde skyggen, hvor ikke handler om at blive perfekte, men om at blive hele. Som Carl Jung sagde, det findes ingen lys uden skygge. Hvert skridt på denne rejsen bringer os nærmere vores sande essens. At integrere skyggen er ikke et mål, men en proces. Det handler ikke om at ændre, hvem du er, men om at acceptere alle deler af dig selv, selv de, som virker vanskeligst at møde. Det er en kontinuerlig vej, som en sti i skoven, som afslører,
Nye landskab rundt hver sving. Når vi integrerer skyggen, hvor begynder vi at leve med mere klarhed. Følelserne slutter at være fjender og bliver allierede. De automatiske mønstrene mister kraft, og vi får mere frihed til at vælge, hvordan vi vil leve. Carl Jung sagde, accept af sig selv er udgangspunktet for transformation. Spørg dig selv, hvad er fortsat skjult ind i mig? Hvilken del af skyggen min trænger at blive ønsket velkommen for, at jeg skal vokse? Hver gang du integrerer en ny del af dig selv, bliver du mere hel, mere sand. Denne processen handler ikke om perfektion. Den handler om autenticitet. Den handler om at finde fred i det faktum, at du er menneskelig med lys og skygger. Og ved at gøre dette opdager du en indre styrke, du kanskje ikke vidste, at du havde. Skyggens rejse er en vej, som aldrig tager slut, men hvert skridt bringer mere klarhed, balance og kraft. Det er en invitation til at se innovere, til at møde det, som er skjult, og opdage lyset, som altid har været der. Som Carl Jung sagde, du bliver ikke oplyst ved at forestille dig lysfigurer, men ved at gøre mørket bevidst. Så spørg dig selv, hvad er fortsat skjult inde i mig? Hvilken del af skyggen min må konfronteres, for at jeg skal frigøre mit sande potentiale? Dette er nøglen til transformation. Jeg inviterer dig til at fortsætte denne rejsen, til at udforske skyggene dine med tålmodighed og medfølelse, og til at opdage en version af dig selv, du kanskje aldrig har forestillet dig. Hvis dette traf, abonner på kanalen, like igen en kommentar og del din erfaring, og tjek ud spillelisten hvor om individuation. Sammen kan vi fortsætte denne rejsen af selvopdagelse. Er du klar til at dykke dybere ind i Carl Jungs verden og opdage mere om dig selv? Abonner på kanalen nu og bliv med på denne rejsen mod selvopdagelse. Klik på videoene og spillelisten du ser på skærmen. Det er massevis af visdom, som venter på dig. Del denne video med nogen, som også kunne trænge lidt inspiration, og like igen en kommentar nedenfor. Hvad traf dig mest i dag? Lad os fortsætte at vokse sammen. Vi ses i næste video.